For det første så er vi jo meget privilegerede, fordi vi kan udtage de bedste spillere. Kan man sige, det er egentlig det, sådan jeg tror, mange tror, jamen, hvordan gør I det? Jamen, vi vælger bare de bedste spillere. Det gør vi ikke altid, fordi vi vil ikke kun have de bedste spillere, vi vil have det bedste hold. Når vi har valgt de spillere, vi vil have, så skal vi have dem til at udfylde nogle forskellige roller. Der er en venstrefløj, der er en målmand, der er en stregspiller og en playmaker, en forsvarsdirigent, en angrebsdirigent, en indpisker, en fighter, humørsprederen, entertaineren, den kreative, moderrollen. Det er, at vi har en, der har en moderrolle. Det er ikke sikkert, at den bliver udfyldt. Men hvis ikke den bliver udfyldt, så kan det måske få konsekvenser for holdets præstationer. Fordi den type spillere, der har sådan en moderrolle, det er hende, når der kommer nye spillere eller nye medarbejdere ind på vores hold, så er det hende, der tager imod. Det er hende, der viser omsorg. Det er hende, der åbner op, sådan at de bliver i stand til at kunne præstere optimalt. At de føler sig godt tilpas. Så hvis ikke man er opmærksom på, at moderrollen den bliver udfyldt, lige så meget som venstrefløjen, så kan det være, at man får et stort problem. Vi vælger en spiller og siger, prøv at høre, vi skal til et mesterskab nu her. Men det kan godt være, at du ikke kommer til at spille lige præcis den rolle, du gerne vil spille. Hvordan har du det med det? Vedkommende skal sige, ved du hvad, det synes jeg fandme er fedt det der. Den rolle, den vil jeg godt påtage mig. Den vil jeg gå ind i med hele mit hjerte og så videre. Fordi det er åbenbart den rolle, der er til mig. Hvis vi har en, der siger, jamen okay, den må jeg så tage, som ikke går ind i det med hele hjertet, så vil vi måske, når vi er afsted på 8. dagen, få sådan en hængehovedspiller, og det betyder, at nogle af de andre, de skal til at samle hende op. Der skal bruges energi. Hvad er mit mål med at arbejde med de her mennesker? Jamen, jeg kan selvfølgelig læse bøger, når jeg nu er pensioneret, så kan jeg se, og så fik vi den guldmedalje og den sølvmedalje og så videre, ikke? Og det er fint. Men jeg kan godt lide at arbejde sammen med mennesker, som jeg skaber, kan man sige, noget udvikling ved. Og det vil sige, de udvikler sig ikke kun i forhold til, de får et godt liv. De får noget mere med, end bare det at være håndboldspiller. Men jeg tror, det er vigtigt som menneske, at man føler det, at man har givet noget videre til nogle andre mennesker, at man har været med til at skabe nogle gode rammer. Det betyder utrolig meget.